Vi er samlet på Construction College i Aalborg for at kåre vinderne af elevkonkurrencen, som er blevet til i samarbejde med erhvervsskolerne i Region Nordjylland i forbindelse med en regionsdækkende kampagne, der hedder Tag en elev, det betaler sig. Og vinderen ved ingenting, så det er spændende at se, når vi overrasker ham med kagemand, forældre og hans storsøster er her, og direktøren Lars Mahler og Ulla Astmann, der skal overrække checken. Hej Rasmus. Tillykke. Du har vundet et praktikplads, ja, for din videoansøgning. Det er fandme fedt. Ja, det håber jeg, du synes. Du har fået 10.000 rigere, og jeg er sikker på, at du også får held med din praktikpladsansøgning. Som I også er bekendt med, så har vi jo et stykke tid kørt praktikpladsjagten som en del af indsatsen for at skaffe flere praktikpladser til jer. Så derfor så har det været en stor og en bred indsats, der har været ydet. Regionen, som jeg er formand for, har givet lidt over 5 millioner kroner til den her jagt på praktikpladser. Og det ser rigtig godt ud på i øjeblikket, ser ud til, at det giver pote. Det er en rigtig god video, som du har lavet, og budskabet kommer også tydeligt frem. Jeg hedder Rasmus Bavn Møller. Jeg er 17 år gammel, og jeg går på Onsild Idrætsefterskole. Jeg har valgt et forløb, der hedder karrierelinje, hvor jeg får indblik i iværksætteri og innovation, hvilket også fører til mine stærke sider, hvor jeg er god med mine hænder. Jeg kan godt lide at have noget ansvar, og så er jeg smilende og glad. Jeg elsker at være ude i den friske luft. Jeg er meget aktiv. Jeg er i gang med at starte min egen virksomhed, som jeg rigtig gerne vil, og hvorfor skulle det ikke lykkes? Så hvis I er interesseret, så vælg mig, for jeg kan det, jeg vil. Forskellen med mig, det er skilt, det er, at jeg står ikke stille, ligesom han gør. Det er jeres fremtid, det gælder. Og derfor er det selvfølgelig også vigtigt, udover at virksomhederne kommer på banen, at I har noget at skulle have sagt. Det er jeres ord, det er at være motiveret, det er at gøre en indsats for at få en praktikplads. Det er rigtig, rigtig vigtigt. Og derfor synes vi, det var vigtigt at stable en konkurrence på benene, hvor I med det medie, I nu har tilgængeligt, som for eksempel YouTube, kunne få jeres CV eller jeres motivation ud til virksomhederne. Det sidste, det er endnu en gang tak til Rasmus og hans forældre, tak til Ejlin og dommerkomiteen. Og så husk det her, tag en elev, det betaler sig. Så synes jeg, vi skal tage ud på banen her. Jeg havde ingen anelse overhovedet, så da jeg kom ind, og jeg fik at vide, at mit navn stod på kagen, så var jeg overvældet. Det var rigtig fedt. Vi har jo også selvfølgelig gået og støttet ham i det nu her, den tid, der er gået, men det er jo en balance af at give ham tro på det, og så alligevel heller ikke for stor en tro, for hvis nu han taber. Ikke? Så det er altså lige en kunst, synes jeg. Men han har troet på det selv, og det virker jo også. Jamen, jeg fik at vide, at jeg skulle til en samtale med Bruno Jacobsen, som var et mindre firma, og et rigtig hyggeligt firma. Et godt firma. Rasmus han er et godt eksemplar på de her motiverede elever, som skal ud og have praktikpladser i Region Nordjylland. Og derfor har vi valgt Rasmus som repræsentant for mængden af de motiverede elever. Så derfor skal jeg også lyde en opfordring til virksomhederne derude, fordi vi synes, tag en elev, det betaler sig.